Velkommen til. Forestil dig lige det her. Du er underviser på en SSU-skole. I din klasse der sidder jo både de helt unge, du ved, tech-kyndige, og så måske nogle voksne, der er knap så sikre på alt det digitale. Og nu begynder de her chatbots at dukke op i opgaverne. Nogle bruger dem bare som en nem genvej, ikke? Mens andre holder sig helt væk. Hvordan håndterer du lige det? Vi dykker i dag ned i et pædagogisk diplomprojekt, det er skrevet af 2 SSU-undervisere, Karina og Maria, og de står jo lige præcis midt i det her dilemma. Målet i dag er at give dig helt konkret indsigt i deres erfaringer, og måske nogle bud på løsninger. Ja, og kernespørgsmålet for dem, og sikkert også for dig for lytter, det er jo, hvordan kan de her chatbots blive et reelt værktøj? Noget, der fremmer læring og kritisk tænkende, i stedet for bare at være en eller anden avanceret snydemaskine. Og så, hvordan gør man lige det, når eleverne er så pokkers forskellige, med forskellige forudsætninger og holdninger? Ja, det er jo udfordringen. Projektet starter med at tegne et ret skarpt billede af problemerne. Hvad er det helt præcis, de oplever ude på skolerne? De beskriver en meget tydelig kløft, faktisk. På den ene side, der har du de unge elever. De copy-paster måske bare svar fra en chatbot, uden rigtig at forstå det. Altså, opgaven skal bare løses hurtigt. Lige præcis. Færdig, videre. Ja, og på den anden side, der står så elever, måske ofte dem over 50, som er utrygge ved teknologien. Nogle synes måske endda, det er decideret snyd at bruge den slags. Og det skaber jo en polarisering i klasserummet. Okay, så en reel splittelse. Men samtidig så er de her undervisere, Karina og Maria, de er jo enige om, at AI, det er kommet for at blive. Både i uddannelserne og ude i sundhedsvæsenet jo. Deres egen rolle som undervisere ændrer sig også. Så spørgsmålet bliver jo, hvordan kan de så ruste alle eleverne til den fremtid? Ikke kun de tekststærke. Ja, præcis. Og der har de lidt forskellige vinkler. Maria, hun underviser på de ordinære GF2-hold, altså grundforløbet. Hun ser et potentiale i at bruge chatbots som en slags, digital sparringspartner. Hun nømmer specifikt TP- og CC-modellen. Det er jo et framework, der handler om at smelte det tekniske, det pædagogiske og det faglige sammen. TP og C, ja. Så teknologien reelt understøtter læringen, du ved, og ikke bare er noget smart pynt. Det lyder jo fornuftigt. Og hun er ret ærlig omkring, at hun heller ikke selv er hej til alt det tekniske bag AI, vel? Nej, præcis. Og det er måske en pointe i sig selv. Hun foreslår faktisk at lære sammen med eleverne. At skabe et trygt fællesskab, hvor det er okay at prøve sig frem og fejle lidt. Det er en interessant tilgang. Ja, og det kobler hun så til Deci og Ryans motivationsteori. Altså det der med at møde elevernes behov for selvbestemmelse, følelsen af at mestre noget, og det at høre til. Det skal ligesom tænde deres indre motivation. Okay, så fælles udforskning for at afmystificere teknologien. Lige præcis. Men Karina underviser på skolens Digitech-linje. Der er forventningerne jo anderledes. Hendes elever skal jo nærmest være teknologiske frontløbere ude i praksis. Så for hende er integrationen af chatbots ikke bare en mulighed, det er en nødvendighed. Okay, så hun har en anden indgangsvinkel. Hvordan griber hun det så an rent praktisk? Hvad gør hun? Jamen, hun bruger blandt andet nogle ret konkrete værktøjer. For eksempel Jakob Styr Brodersens promptkort. Det er som nogle små hjælpekort, der guider eleverne til at stille bedre spørgsmål til chatbotten. For ligesom at få mere kvalificeret sparring ud af den. Så fokus på, hvordan man interagerer med den. Ikke bare, at man gør det. Præcis. Kvaliteten af outputtet afhænger jo af inputtet. Noget andet, jeg lagde mærke til ved Karinas del, det var også hendes fokus på bæredygtighed. Det der med CO2-aftrykket ved AI-brug. Ja, det er en spændende vinkel, at optimerede prompts faktisk også kan mindske ressourceforbruget. Det er jo værd at tage med. Og så bruger hun SAMR-modellen. Ja. Kan du lige hurtigt folde den ud for os? SAMR? Ja, altså SAMR-modellen kan man se som en slags trappe for, hvordan man integrerer teknologi i undervisningen. 4 trin. Nederst har vi S, substitution. Der erstatter teknologien bare et gammelt værktøj. For eksempel bruge chatbot til infosøgning i stedet for Google. Simpelt nok. Okay. Øverst har vi R, redefinition. Her gør teknologien noget helt nyt muligt. Noget, man slet ikke kunne før. Og Karinas eksempler er jo det der med at få chatbotten til at give feedback på et videopitch, eller måske endda agere et simuleret publikum til en præsentation. Wow, okay. Det åbner jo for nogle helt andre læringsmuligheder. Ja,
Bestemt. Men selvom potentialet er stort, så peger de begge to jo også på nogle ret store udfordringer. Bump på vejen. Ja, det er jo sjældent problemfrit. Hvad nævner de? Jamen først og fremmest tidsmangel. Tid til forberedelse, tid til egen opkvalificering. Det er en kæmpe hurdle for mange undervisere. Det kender vi vist alle sammen. Ja, og så presset fra alt det andet, der også kan nås i uddannelsen. Kernestoffet, praktikken, alt det der. Og så selvfølgelig den store spredning i elevernes digitale kompetencer. Det kræver jo enormt meget differentiering. Og hvad med det etiske? Ja, det fylder også. De efterlyser et fælles etisk kodeks for AI-brug. Og de foreslår, at det skal udvikles sammen med eleverne for at skabe ejerskab og relevans. Det lyder klogt. Og så er der den her helt centrale bekymring, som de begge deler, fornemmer jeg, nemlig om alt det her fokus på teknologi risikerer at skygge for udviklingen af de, kernemenneskelige kompetencer, empati, kommunikation, relationsarbejde. Lige præcis. Det er jo hjertet i SOSU-faget, ikke? Den balancegang er altafgørende. Hvordan sikrer vi, at teknologien understøtter, men ikke overtager? Netop. Og dertil kommer så, at der tilsyneladende mangler en fælles pædagogisk linje, en koordinering på tværs af underviserne på skolen. Det nævner de også som en udfordring. Det kan jo skabe usikkerhed hos både elever og lærere, hvis man gør tingene meget forskelligt. Okay, så lad os prøve at samle lidt op. Hvis vi ser på tværs af Marias og Karinas erfaringer, hvad er så den røde tråd for dig, der lytter med? Det mest slående for mig er måske ikke, at chatbots skal bruges, men hvor afgørende den bevidste pædagogiske rammesætning er. Det er ikke bare plug and play. Nej, slet ikke. Nøgleordene er jo differentiering, som vi talte om. Og så det der med motivation, at ramme elevernes behov for autonomi, kompetence, tilhørsforhold. Ja. Og så et trygt læringsrum, hvor man tør prøve og fejle. Kritisk stilingstagen til teknologien. Og den her åbne dialog om etik. Lige præcis. Det kræver noget af underviseren. Ja, det kræver undervisere, der tør gå forrest, som tør vise sårbarhed og lære sammen med eleverne, som Maria foreslår. Modeller som TPR-K og SAMR kan jo give en god struktur, helt sikkert, men det er relationen, altså den pædagogiske relation, og evnen til at guide elevernes refleksion over AI'ens output, der virkelig tæller. Så det handler ikke bare om at bruge teknologien? Nej, det handler om at bruge den klogt med et pædagogisk sigt. Så hvad betyder alt det her så for dig i din hverdag? Måske sidder du netop nu og genkender de her dilemmaer eller mulighederne. Hvordan balancerer du selv potentialet i ny teknologi med de pædagogiske mål og fagets kerne? Og her er så en afsluttende tanke, du kan tage med dig. I en tid, hvor kunstig intelligens lynhurtigt kan generere overbevisende, velformulerede svar, hvordan sikrer vi så, at fremtidens SOSU-medarbejdere ikke bare bliver super dygtige til at prompte en maskine, men at de fortsat udvikler den dybe faglige dømmekraft, den kritiske sans og den der helt uafhængige empati, som er så afgørende i møde med et andet sårbart menneske?